Gips er et 100% cirkulært byggemateriale. Sammen sikrer vi, at det kan genanvendes igen og igen. Det begynder med, at gipsen sorteres på byggepladsen. Både afskær fra nye gipsplader og gamle gipsvægge kan genanvendes. Husk, at gipsen altid skal holdes tør, da fugt forringer genanvendelsen. Så returneres gipsaffaldet til en genbrugsstation. Det kan også blive afhentet direkte af en affaldsbehandler. Hos affaldsbehandleren nedknuses og oparbejdes gipsaffaldet til et nyt gipspulver, som efter at være blevet renset og kvalitetstestet transporteres til Knauf. Hos Knauf indgår gipspulveret som en ny råvare i produktionen. Det betyder, at vores gipsplader i dag består af op til 30% genanvendt gips. Det er enkelt. Når vi genanvender gips, falder behovet for nye råmaterialer. Dermed sparer vi både på jordens ressourcer og mindsker CO2-afledningen under udvinding og transport. Tak for hjælpen. Tak for at bidrage til mere bæredygtigt byggeri og en grønnere fremtid.